Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til endnu en ny video her på min kanal. I dag så sidder vi inde på Cassiopeia Kreativ serveren. Ja, det her det er en Cassiopeia episode, men jeg synes lige jeg vil vise noget herinde. Fordi jeg har nemlig bygget noget for rigtig rigtig lang tid siden. I kan se nede til venstre der er min drugstore. Den er sprunget lidt i luften, det er fordi den ikke er på serveren mere. Men i hvert fald, det som vi skal have bygget på Cassiopeia, det er det her tårn her. Og det er et tårn, som jeg har bygget for mange måneder siden. Faktisk rigtig, rigtig mange måneder siden. Det er noget, jeg byggede som noget af det første, da jeg kom ind på Cassiopeia. Det var noget, jeg byggede ind på den her Creative server som noget af det første i hvert fald. Og den skal vi have bygget. Så, ja. Den skal vi, der, vi skal ind på Cassiopeia serveren. Og det er ikke noget, som jeg kommer til at lave en timelapse af. Det er sådan, det er ret svært at bygge, så jeg skal springe frem og tilbage sådan, og se, hvordan jeg har bygget det. Jeg tror også, jeg kunne tage nogle screenshots af det eller sådan noget, og så tjekke, men ja, den her, den skal vi i hvert fald have bygget. Og noget, eller det som det skal være, det er, at I kan se her, hvis man løber herind, bum, så er der en trappe op, og så skal du meget, eller jeg overvejer lidt at lave det om, sådan så at det er minecarts, og så heroppe i toppen, der skal jeg have nogle kister og sådan lidt. Så ja, det skal vi have bygget i dagens episode, og jeg håber, at I glæder jer, fordi at det bliver da et spændende projekt. Vi bygger det i spawn, og jeg har allerede reserveret en plads til det. Det kan I se i næste klip. Yes, jeg har reserveret den lige her. Der står claim by Judex stadig. Det her, hvor min gamle drugstore den var, jeg valgte at rive den ned, fordi at jeg ikke rigtig brugte den, og fordi jeg synes den egentlig var ret grim. Så, den snakker vi ikke mere om. Jeg har nogle ressourcer her. Det er fra min drugstore-tænding. Og dem lægger vi bare her. Jeg tænker, at vi kan bruge nogle af de ressourcer, vi har inde i det her community storage tingning. Og til jer, som ikke kender det, så er det et stort storage room til alle de items, som folk de har for mange af. Så for eksempel enderpearls. Dammit, der var ikke noget. Nå, i hvert fald træ eller sådan noget. Der er en masse ting her, som I kan se her. Der er måske folk, der har for meget træ, så lægger de det her ind. Der er måske folk, der har for meget. Nej, det var der så ikke. Måske folk, der er for mange leaves. Ja, der var lidt for meget mad måske. Eller rot mad, eller ja, bare mad i det hele taget. Rotten flesh, nogle mob drops. Der er i hvert fald en hel masse forskellige ting her. Og der kan vi jo tage lidt fra. Jeg ved i hvert fald, at vi skal bruge meget træ til det, og det er der her. Og vi skal vel så også bruge meget cobblestone, tror jeg. Der er i hvert fald en masse. Diamond tools, wow. Unbreaking. Efficiency V unbreaking. Damn. Der er faktisk også 5 name tags her, som man kan tage, hvis man har brug for det, og der er masse sædler, og nej, der er nok at tage af i hvert fald. Hvad med det her? Uha. Det er faktisk ret interessant, alt det her. Death Strider. Featherforming 4. Nej, der er mange gode ting. Men ja, her der kan vi tage lidt. Ej, redstone, er der noget der? Hov. Der var ikke så meget. Der er i hvert fald mange gode ting her, som vi kan tage af, hvis det er det, vi har brug for. Og jeg ved ikke, om I alle sammen har set spawn, om I kender spawn. Den her, den ser lidt mærkelig ud, faktisk. Det er Nico's villager hoved. Nå, det er fordi, at på min texture pack, der er alle de her clay-typer, de er blevet lavet om med farverne. I kan se herover, den blå, den er blevet sådan lidt mere lys. Så det har jeg valgt at lave om i min texture pack. Men ja, den er da godt smadret, den her. Det er da lidt ærgerligt. Nå, men jeg ved ikke, om I alle sammen kender spawn. Der er mange nye på kanalen, efter jeg har lavet det her prison her. Og spawn, det kan vi godt lige prøve at lave en rundvisning af med lidt musik indover. Så vi laver en lille hurtig rundvisning på spawn, hvor vi flyver lidt rundt i spawn med nogle cinematic shots. Og lad os se, hvordan det kommer til at se.
Det var simpelthen Spawn, som jeg vil have vist det, alle de ting, som jeg vil vise i Spawn. Og nu skal jeg lige hurtigt se, fordi at Jensen har jo den her uldshop her, og jeg skal bruge noget hvidt uld, og jeg ved ikke, om han har noget, men spørgsmålet er, om vi må tage lidt. Vi kan måske lægge nogle ting til ham, hvis det er, at han vil have det for det. Har han ikke nogen shears? Den skal vi nok ikke bruge. Har han simpelthen ikke noget? Det er da lige godt mærkeligt, det her. Det må vel være alle hans private ting. Han har egentlig ikke særlig mange ting. Vi må lige hurtigt få lavet nogle shears her. Og så, jeg smutter lige over til min ender chest. Nu skal jeg lige hurtigt se, hvor vi har den. Der er i hvert fald en masse hvide får, kan jeg se her. Ja, dem kan vi vel godt tage lidt af. Og det er jo ikke fordi, at han mister noget på det, at vi går rundt lidt og tager. Men vi kan vel godt lige give ham nogle diamonds for det. Har vi ikke noget iron herinde? Jeg gider nemlig ikke rigtig at løbe hele vejen over til iron farmen. Det er lige her. Okay. Vi tager 4, fordi så kan vi nemlig lige hurtigt få gjort sådan her. Sådan der. Og så tager vi, hvor meget skal vi sige, jeg tror 2 diamonds, det er fint. I hvert fald bare lige for lidt uld. Og så får han også lige lidt diamonds, bare som venlighed. Ellers for at være venlig, hedder det vel nærmere. Men ellers, eller udover det, så har jeg også fået skaffet en masse af ressourcerne. Hvor er indgangen nu han? Den her. Ikke hop ud, tak. Sådan der. Er det her det hvide? Nej, det var det forkerte. Okay, det er hvidt uld. Okay, så det er bare dem her. Nej, det var ikke helt meningen. Så, jeg håber ikke, at Jensen ser det her. Det gør han nok. Måske ikke. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om han ser min video. Hvis han gør, så hej Jens. Og jeg stjæler ikke. Jeg låner bare. Men ja, vi skal bruge noget af det her uld. Og jeg ved ikke, om I kan huske bygningen. Altså tårnet, som vi skal bygge. Øj, det var det grove, ikke? Nej, det var også vidt. Okay. Jeg ved ikke, om I kan huske bygningens, eller det her tårn her, som vi skal have bygget. Men vi skal altså bruge noget hvidt uld. Og det er egentlig ikke så meget, vi skal have. Vi skal bare lige have en lille smule. Så derfor så tager vi lige, hvad vi kan se her, sådan, så vi altså har nok. Er der flere derinde her også? Bum. 45. Er det mon nok? Er der flere? Der er en herovre. Er der mere? Jo, der er en her også. Whoop. Så tror jeg ikke, der var flere. Hvis vi mangler mere, så kan vi altid gå over og tage lidt igen. Nu har vi selvfølgelig lagt de 2 diamonds. Vi kan lægge dem her. Boom. Og så kan han også lige få det grønne uld. Det gider vi ikke have. Og han får en shear også, fordi at den har han ikke kunne se. Så, nu har vi givet lidt til Jens, og vi har også taget lidt fra Jens. Så nu er vi, eller det er vel en win-win for os begge. Så at sige. Og så smider vi lige hurtigt det her ind i kisten. Så kan jeg nemlig se, hvad det er, vi har. Vi har det her. Og noget vi skal bruge, det er noget oakwood til bygningen også. Fordi det er meget, meget vigtigt. Det er en meget vigtig del af bygningen. Så det vi gør, det er, at jeg lige hurtigt finder, hvis der er noget herinde. Hvis der er noget bone meal. Det må være i mob drops. Der var så ikke noget. Ellers så må jeg bare lige løbe tilbage til min base. Der ved jeg, at jeg har lidt. Jeg har nemlig kigget ind i det her. Der er ikke noget oakwood, som I kan se. Eller det er jo, der er lidt her, men jeg tror ikke, det er nok. Så jeg løber lige hurtigt tilbage til min base, og så henter vi lidt oakwood, hvis jeg har noget. Og så vender jeg tilbage lige om lidt. Ved I, hvad der lige er gået op for mig? Dum, dum, dum! Vi har ikke flere enderpearls, oh nej! Og vi har nok heller ikke flere ind i vores ender... Nevermind, vi har enderpearls. Okay, nevermind. So anticlimactic! Så er vi kommet over til vores ting igen, og vi har en masse ting med, som I kan se her. Vi har både bone meal, vi har oak saplings, hvis vi skulle løbe tør for oakwood. Så har vi næsten 2,5 stack oakwood. Og så har vi noget glas til bygningen også. Vi skal dog ikke bruge så meget, men nu har vi. Så hvis vi kommer til at smadre sådan 2 stacks af det, så har vi stadigvæk det nødvendige. Så ja, for meget kan man vel ikke sådan klage over. Men ja, vi skal til at bygge her, så vi må hellere lige få ryddet lidt. Og der kommer desværre ikke en timelapse af det. Jeg ville godt have gjort det, men ja, desværre. Det kommer der ikke. Men til gengæld, så får vi nogle updates en gang imellem på det. Så det bliver da rigtig, rigtig dejligt. Vi må
også heller lige få fjernet de her tortillas her. Ikke dem alle, men bare lige nogle af dem. Sådan. Så skulle der vist være plads til det. Smukt. Så jeg går lige så stille i gang, og så prøver jeg lige hurtigt at få bygget lidt på det. Og så, så må vi se lige om lidt, hvordan det kommer til at se ud. Så det får vi lige hurtigt gjort. Så ja, det her det er starten på tårnet. Og indtil videre så ser det egentlig meget godt ud. Vi har fået alle detaljerne med, det er super dejligt. Og I har måske lagt mærke til, jeg ved det ikke, der er måske nogle af jer, som har nærstuderet det her inde på Kreatus-serveren, men døren den er i hvert fald blevet skiftet ud med en oak dør, og så gulvet det er lavet om til oakwood, det synes jeg ser fint nok ud. Og indeni, det ser det måske ikke så pænt ud, men det er egentlig heller ikke meningen, for det skal dækkes til, tror jeg nok. Og så laver vi sådan, at man kommer hen, og så stiller man sig i midten, lige her, og så bum, så er der bare minecarts, hvor man bare højreklikker, og så kommer man helt op i toppen. Så det er egentlig planen, og så kan I se her, at ja, det ser egentlig meget godt ud. Vi skal til at lave noget oakwood, de her slabs, som skal på, der går hele vejen op langs, så det må vi hellere gå i gang med. Nogle af jer tænker nok, what the fuck, det ligner overhovedet ikke et tårn. Og ja, det kan jeg egentlig godt også se, men det kommer det nok til at blive. Så vi prøver at arbejde lidt videre på det, og så må vi se, hvordan det kommer til at se ud. Ja, det begynder da at se godt ud, det her. Det må jeg da selv sige. Det indrømmer jeg gerne selv. Jeg er åbenbart ikke så dårlig til at bygge, som jeg troede, jeg var. Jeg synes faktisk, det ser rigtig, rigtig godt ud indtil videre. I'm not gonna lie. Så ja. Vi skal have arbejdet videre på den. Men klokken, den er 2 om natten lige nu. Og jeg skal nok til jer i seng. Så jeg tror, at vi lader den her stå natten over, og så arbejder vi videre på den i morgen, og så forhåbentlig så bliver den her episode snart færdig, fordi den er nok op på ret lang tid indtil videre, og jeg vil gerne lige blive færdig med det her tårn, så vi skal til at blive færdige med det. Så det gør vi i morgen tidligt, så bliver vi lige hurtigt færdige med episoden, og så ja, så må vi se, hvordan det her tårn det kommer til at se ud. Så vi ses i morgen tidligt. Godnat! God morgen alle sammen. Badam. Hvorfor er vi mon så højt oppe? Vi er jo helt oppe ved de her flyvende dimser, der er i luften. Det er simpelthen fordi, at vi er ved at lægge aller sidste hånd på tårnet. Tada! Den aller sidste blok. Badang. Jeg er ret sikker på, at det var den. Vi mangler måske noget indvendigt, men altså det her det er sådan den sidste blok på det, som jeg har bygget. Så nu skal vi se på det, og det bliver rigtig, rigtig spændende faktisk. Så vi tager lige hurtigt en enderpearl, og så går vi herned. Og så vender vi os om. Lige om lidt skal vi blokke os lidt op i luften, ligesom vi gjorde før. Eller ja, lige før. Det var så i går for mig, men altså, lad os prøve. Og så se på det. Herfra, er vi ready? Jeg er så ready, som jeg kan blive. Boing! Det er tårnet! Hvad synes I om det? Kan I lide det? Jeg kan virkelig godt lide det. Jeg synes, det er et dejligt tårn. Så ja, yeah, vi skal lige prøve at tage et kig på det indvendigt også. Jeg har ikke gjort så meget ud af det endnu, men det skal vi måske få gjort. Okay, som sagt, jeg har ikke gjort noget ved det endnu. Der skal måske lige lyses lidt op, og så skal vi have... Jeg ved ikke, om det ser fint ud faktisk. Jeg synes, det ser meget godt ud, eller altså bare alene det her. Det er ikke fordi, det er grimt, synes jeg. Så det kan være, at vi bare skulle lade det være sådan her, og så bare få lavet en minecart-elevator, der går hele vejen op. Så det kan være, at vi lige skal gøre det, inden vi går sådan videre og i gang. Så jeg lægger lige hurtigt alle tingene her. Ikke maden, den skal vi selvfølgelig bruge på et tidspunkt. Men alt det her alle de her byggeblocks her, dem kan vi godt lige lægge herind. Og så prøver jeg lige hurtigt at få lavet en minecart-elevator til næste klip. Elevatoren er nu bygget, og jeg synes lige, vi skal tage et kig på den. Man kommer ind her, og så er der det her. Den er bygget ud af oakwood og oakwood slabs. For det meste er oakwood slabs. Hey, Kasper Journal. Vi må hellere lige skrive hej. Nå, men man højreklikker simpelthen bare her, mens man kigger op. Holder højreklik inden, og så er man simpelthen oppe i toppen på ingen tid. Så croucher man for at komme ud, og så boom, så er man oppe i toppen. Så ja. Det ser godt ud, og så har jeg lavet sådan så, at lad os lige prøve at gå helt ned i bunden først. Sådan der. Så hver gang man går ind op, så er der lige en etage her, så man kan faktisk crouch ud her, og så løbe rundt her, hvis man har lyst til det. Man kan gå videre, crouch ud, og så er man på en anden etage.
Og så er der sådan nogle stykker her. Og en mere, og så tror jeg, at så kommer... Nej, så er der faktisk en mere. Og så kommer toppen. Så er det jo dejligt. Og hvis man skal ned, så skal man godt nok bruge den her med, at man skal vente lidt tid. Men sådan er det jo. Sådan er det jo. Jo. Men ja, det er jo dejligt. Det er færdigt, det her tårn her. Så ja, nu kan vi rigtig putte nogle kister derind, og så lige lægge noget armor og nogle svær frem, eller et eller andet. Så hvis vi lige pludselig dør en dag, og vi ikke rigtig har sat spawnen i vores egen seng, så bum, så spawner vi her i nærheden, og så kan vi lige holde løb ind, og tage noget gear, og så afsted ud på jagt. Så ja, det er jo dejligt. Jeg skal måske også snart have sat en shop op på et tidspunkt til noget andet. Men det må vi se på i næste episode. Jeg vil gerne takke af for den her episode. Jeg synes, det har været en hyggelig episode. Jeg håber, at I også synes det. Og så hvis I selvfølgelig har kunnet lide episoden, så giv den da et like. Det vil gøre mig glad. Og så håber jeg, at vi ses i min næste video. Ha' det godt, til vi ses igen. Hej hej.